Mediefag er et fag, hvor eleverne både får lov til at arbejde analytisk og praktisk med film. De får lov til at optage og redigere i film. Jeg valgte mediefag, fordi at, jeg primært godt kan lide at lave film og redigere film. Eleverne lærer at arbejde med en films betydning. De lærer at arbejde i dybden med en film, for eksempel at oversætte og komme frem til filmens helhed. Før vi starter med at filme, er der nogle forberedelser, som der skal laves. Her er vi i gang med at tegne storyboard, altså et stykke papir, hvor vi beskriver de forskellige scener i filmen. Jamen, vi starter med at se nogle film først, hvorefter vi så vil analysere dem på klatten. Det virker lidt ligesom at have dansk. Altså, vi kigger efter nogle ting, som man umiddelbart ikke kan se ved første indtryk. Vi kigger blandt andet på rettermodellen, den kender I altså godt fra dansk forhåbentlig. Hvor vi blandt andet kigger efter ting i filmen, som kan symbolisere ting, som man overhovedet ikke kunne forestille sig var med i filmen. Thelma and Louise, det er en road movie. Og den er en genre. Og den film, eller road movies generelt, følger 5 modeller. Altså hvor f.eks. hovedpersonen møder nogle ting, som påvirker slutningen eller handlingen.